Når I skal arbejde med SDS-PACE, så er det for at adskille proteiner i forhold til deres masse ved hjælp af gel-elektroforese. Og når I arbejder med SDS-PACE, så arbejder I også med en nervegift, så derfor er det meget vigtigt, at I bruger handsker hele tiden, når I arbejder med jeres gel. Når I skal til at arbejde med jeres SDS-PACE, så skal I have fat i jeres gel, som skal forberedes, inden I kan putte den på apparatet. Og den kommer i en plastikindpakning, hvor den er opbevaret, og der skal I have den ud, så vi klipper pakningen op med saksen, og så smider vi pakken væk, da den kan indeholde noget af det farlige, som den er opbevaret i. Sådan. Og i skraldespanden med den. Derefter så skal I have fjernet den tapestreng, der sidder her. Og det er for, at den vej strømmen løber igennem. Så for at kunne få strøm ind på vores gel, så fjerner vi tapen, som også smides ud. Og igen, det er vigtigt, at I arbejder med handsker hele tiden, når I arbejder med gelerne. Derefter så skal I have fjernet kammen, der sidder i brøndene. Den skal fjernes forsigtigt, så I ikke får ødelagt brøndene. Og den sidder heromme på bagsiden, der vil være tekst på det, vi kalder forsiden. Så om på bagsiden, der kan I lige få fat i kammen, som lige så forsigtigt trækkes ud af brøndene. Hvis det så sker, at I får ødelagt brøndene, så kan I tage en spids lige og vippe dem op, hvis I får gjort det, at I får skubbet til dem, så de ligger sig oven i hinanden. Derefter så skal pladen skylles, gelen skylles, så I tænder forsigtigt for det demineraliserede vand, så der ikke er så meget tryk på, og så skyller I lige over det hele til at starte med. Og derefter så tømmer I lige brøndene for det, der er i forvejen, og så skyller I ned i brøndene og tømmer dem, og lige kontrollerer, at der ikke sidder noget nede i dem, når I har skyllet dem. I kan lige skylle dem et par gange. Derefter er brønden, eller pladen, klar til at komme på apparatet. Når I så har gjort jeres gel klar, så kan I begynde at samle selve SDS-apparatet. Og der starter vi med at sætte den her ned, som holder de gelerne adskilt. Der kan køres to geler på samme tid i det her type apparat. Og jeg har snydt lidt i forvejen og forberedt en anden. Hvis man ikke har to, så kan man bruge sådan en dummy gel, som man kan sætte ned i stedet for en gel. Der skal være enten sådan en i eller to i, for at den kan spænde ordentligt op. Så den første gel sætter vi på bagsiden af apparatet, og det er vigtigt, at den høje side med teksten på vender ud af, da vores ledende side, hvor vi skal fylde brønden op, skal være i indersiden af kammeret. Så den får vi lirket ned på plads. Sådan. Og så tager vi vores anden gel, som så skal have den høje side ud mod os selv. Således. Fordelen ved apparatet er, at det kan ikke samles forkert. Den her, den midterdelen, kan ikke vendes forkert, så passer den ikke i. Så herefter kan vi spænde gelerne op, og det gør vi ved at trykke kammen her på plads. Sådan. For at kunne skabe ledningsevne rundt i systemet, skal vi have noget elektroforesebuffer i, og der har vi 700 ml gjort klar, og der skal de 200 ml skal i midterste del her i kammeret mellem gelerne, så det fylder vi op til at starte med. Og egentlig skal det bare være sådan, at bufferen lige akkurat løber hen over kanten og ned i brøndene. Det passer cirka med 200 ml. Derefter så skal resten blot i yderkammeret,